Halløj og velkommen til den her lille jagtvideo. I dag er vi på jagt efter et stykke råvildt, nærmere sagt en rå. Bukken er jo i gang med at sætte op her i slutningen af jagtsæsonen. Jeg har set, at der går et par unge bukke rundt herude, så der er gode chancer for, at vi i hvert fald kommer til at se noget råvildt. Og der har ikke været skudt råvildt herude i over 2 år, hverken rå eller bukke. Så der, jeg ved, der er masser af rådyr, og det er også derfor, jeg har valgt at tage det her område til at simpelthen lige og prøve at se, om vi ikke kan få fat på et stykke råvildt her i slutningen af sæsonen, så vi kan få noget lækker kød i fryseren, og så kan vi lige give lidt lækker kød også til dem, som har grunden herude, så alle lige kan få lov at lyde lidt af naturen her, så vi har lidt til fryserne, indtil vi kommer til bukkejagten. Men ja, vi kommer til at sidde på en græsmark, hvor vi sidder i kanten, og i en stige i kanten af skoven, med en masse skov rundt omkring os, og så kommer dyrene, de kan simpelthen komme fra alle retninger herom. Super spændende sted at sidde, super lækkert sted at sidde, fordi det er overskueligt. Du har måske faktisk ikke for meget at kigge på, det kan jeg godt lide, men du har også tilpas til at sidde og kigge på, til at du føler, at du chancen er der. Så det er et lækkert sted, vi kommer til at sidde, så jeg synes bare, at vi skal have riflen gjort klar, og så lige få pakket det sidste kameraudstyr, vi skal have med op, og så trisser vi op imod stigen, og så ser vi, og krydser fingre. Og hvis du kan lide den her jagtvideo, så hop ned, tryk på synes godt om, og gerne subscribe på kanalen også. Det vil støtte det hele lidt. Jeg vil fortsætte med at lave jagtvideoer, og forhåbentlig så nyder I dem derude. Og husk lige, hvis I mangler noget jagtudstyr som maske, super lækre handsker, kasket, halsedisse, så hop ind på europeanhunter.com. Derinde der har vi mega lækker kvalitet til rigtig, rigtig færre priser. Så, men lad os nu håbe, at vi kan komme ud og finde rådyr herude. Lad os komme afsted. Vi er ved at være oppe ved stigen, som står lige her på hjørnet. Her. Prøv at se. Et lækkert stykke skov, vi har inde på den side her. Og så har man ellers ud over marken her. Super lækkert sted. Men lad os komme op. Så er vi kommet op i stigen. Som I kan se, så har vi en bak her. Og så går det egentlig lavt ned her. Ned i det her lavning her nede i. Så det er et super lækker stykke. Hvor vi håber på, at rådyrene vil komme ud og æse lidt. De er rigtig tit inde i den der klatskov. Og så har jeg tit set dem komme over. Herfra det stykke skov der. Så det er jo helt perfekt. Men nu venter vi, og så ser vi, hvad der sker. Men I kan jo se, vejret er helt perfekt i dag til at sidde ude. Helt perfekt. Thank you.
så... Så fik vi en rå. Perfekt. Det var nok en meget speciel situation. De stod heroppe på bakken noget tid, og så kommer der en kvinde ridende på en hest ned, stod dem ind i skoven, og der blev så ridder hun så ind i skoven. Og det er fair nok jo. Og så stiller de sig sådan i kanten med sådan nogenlunde kuglefang, men jeg skal ikke skyde overhovedet. Slet ikke, når jeg ved, at der lige er gået en hest derind. Så jeg venter kvarter 20 minutter eller sådan noget, hvor de står egentlig altså til et forsvarligt riffelskud, men i og med, at jeg lige har set en hest gå ind, så skal jeg ikke skyde. Så venter jeg på, at de kommer længere og længere og længere ud, for jeg skal virkelig have meget kuglefang, og så vil jeg gerne have tiden til at gå, så vi er sikre på, at kvinden på hesten er langt væk. Og så kom råen ud, og så sad jeg og kiggede på klokken, og de trædte stille og roligt mere og mere ud. Og så til sidst, så kunne det lykkes med, at jeg havde masser af kuglefang og perfekt hold på dyret. Dyret stod med siden til. Jeg kan ikke tegne det ret meget bedre end det. Og der var gået 25 minutter fra, at hende der, hun red ind i skoven. Så det er jeg rigtig glad for. Det er sådan noget, der er vigtigt, at man lige... Der er flere, der bruger skoven. Så man skal lige være opmærksom på hinanden. Altså, hun har jo ikke en chance for at vide, at jeg sidder her, jo vel. Selvom man godt kan blive... Man kan hurtigt blive irriteret. Fordi, ja, det ødelagde det lidt, men... Jeg skal nok få mine chancer, og det fik jeg nu, og jeg gjorde det helt perfekt. Jeg er virkelig glad for, at der ikke var noget, der var forhastet, eller noget som helst. Alt var bare så meget i år. Ja, hulen. Der kommer en mere. Der er i hvert fald nok rådyr. Der er ikke blevet skudt noget herude i 2 år. Der har sprøjtet rundt med rådyr. Der har bare ikke været en buk, der har været stor nok til, at jeg synes, den skulle afskydes. Så derfor har jeg egentlig bare ladt det være indtil, at nu tænker jeg, så må vi godt skyde et efterårsdyr til noget lækker kød til ham, der har grunden her. Så bliver vi alle sammen glade, og det er passende til den bestand, der er herude, lige at snuppe et dyr. Det er helt sikkert. Yes, yes, yes! Det blev godt, og et godt skud. Dejligt lækkert skud, hvor man bare havde tid at overveje tingene. Ikke fordi man ikke har overvejet andre ting, men jeg ved, I ved, hvad jeg mener. Eller andre skud. Men nogle gange kan det bare gå lidt hurtigt. Og her var det bare masser af tid. Masser af tid. En halv time, så havde jeg bare kigget på det mere. Hvor at man sagtens kunne have skudt. Men jeg ville bare lige tage mine ekstra forholdsregler. Med hende her, der nu redde ind i skoven, ikke? Så det var helt perfekt. Så har vi rem på. Så er vi på vej derop. Som I kan se, så er det bare et lækker stykke græs her med skov hele vejen rundt om. Den del deroppe, det er en lidt yngre skov, inde bag vi lige de første par høje træer. Den her inde er noget ældre grænskov, og hvor dyrene kom egentlig herover fra det stykke skov derover. Der er ikke så meget skov derover, men de er rigtig tit derinde.
helt perfekt ro. Lige på bladet. Bingo. Med et udgangshul lige her også. Bum. Det kan ikke blive bedre. Så. Helt perfekt. Så den skal jeg lige have brækket. Og vil I se noget sjovt? Det er nogle gange ikke så tit man kan det. Men det kan man godt når man er ude på græsarealer. Jeg sidder jo lige hernede på det hjørne, og nu ligner det rigtig meget, jeg skyder op af på det her kameravinkel. Men prøv at se her. Bum. Lige her. Det er tydeligt, der kuglen går i. Så det er jo helt perfekt. Det er jo helt perfekt. Så kuglen, den er gået i lige der. Og dyret har stået der. Så. Helt perfekt. Hej. Det er ikke også. Ej, er det rigtigt, du har skudt sådan en? Ej, hvor godt, skal du. Så blev jeg færdig med at brække dyret, og det var lidt interessant lige at se, fordi jeg har været lidt spændt på den her blyfri kugle, som jeg skyder med, fra Sarco. Sarco Powerhead Blade hedder den. 308 skyder med, så da jeg skulle brække den her, så var jeg lidt spændt på at se, hvad har den egentlig gjort. Altså, jeg hører og læser meget om, at folk synes, at de ikke rigtig ekspanderer, altså de måske bare fortsætter igennem, og ikke har rigtig den der ekspansionskraft. Den her gjorde det altså helt perfekt. Uden også at ødelægge for meget. Jeg synes i hvert fald på den her afstand på et rådyr. Jamen altså det var det perfekte scenarie det der skete her. Jeg ved ikke hvor meget I kan se. Men udgangshullet er her. Hvad snakker vi? På størrelse med en tommelfingernegl. Ikke noget med at den mangler hele forkøllen. Og som I så på videoen. Heller ikke noget med at den bare fæs igennem uden at ekspandere. Det synes jeg jo er guld værd, når man er ude lede efter en jagtkugle. Men jeg vil hjem. Vi skal se håndbold. Så EM, semifinale, Danmark-Spanien. Kom så Danmark! Nu har vi i hvert fald vundet herude på jagten, og så håber vi, at heldet følger de andre danskere. Vi ses. Tak fordi I så med. Knæk og bræk.